Katrine Berling her, seksolog og parterapeut. En af de ting, som jeg går og tumler lidt med i mit hoved i øjeblikket, det er berøring. Jeg er meget fascineret af berøring i øjeblikket. Og en af de ting, som jeg ligesom ser rundt om mig, det er det her med, at vi har seksuel berøring i de fleste parforhold, og så har vi ingen berøring. Så det er enten eller. Alt andet form for berøring, det er sådan noget, som vi giver til vores børn, eller til vores hunde og til vores katte. Og det er i virkeligheden rigtig ærgerligt, at det er sådan her, for der findes ikke noget bedre end at modtage berøringen, bare for berøringens skyld, for ren nydelses skyld. Lad os nu antage, at jeg havde en kat, og min kat den lå ligesom i min sofa, så ville jeg jo også sidde og kæle og røre ved katten. Jeg ville ikke have nogen agenda om, at katten den skulle noget, at den skulle komme et eller andet sted hen, eller at den skulle få lyst, eller den skulle noget. Jeg rører bare katten, fordi jeg standser i mine egne hænder, hvordan det føles for mig at røre katten. Og jeg er ret sikker på, at hvis katten ikke kunne lide det, jeg nu engang gjorde med den, jamen så ville den hoppe, og så ville den smutte, og så ville den gå et andet sted hen. Og det er denne her form for berøring, jeg snakker om, og det er denne her form for berøring, som jeg ser rigtig mange mennesker savner, og rigtig mange mennesker vil få glæde af at have mere af i deres liv. Når det er, at man er inde i parforholdet, så sker der ofte det, at der kommer et tidspunkt, hvor så ligger der ligesom en undertone i berøringen, der hedder, nu skal vi have sex. Og hvis det er, at jeg har det lidt dårligt med at så skulle afvise, jamen så er det lettere også at sige nej til nogen form for berøring, i stedet for at så sige ja til noget form for berøring, og så skulle sige nej til sex efterfølgende. Og det er derfor, der ligesom kommer de her to meget kraftige poler mod hinanden, hvor den ene er seksuel berøring, og den anden er ingen berøring. Så min invitation er i virkeligheden at kigge på dit eget parforhold eller dit eget liv og se på, hvordan er det, at berøring er for dig. Der findes ikke noget bedre end berøring, der ikke skal noget. Det kunne være, at man bare skulle ligge i sofaen og holde om hinanden. Ikke nødvendigvis kærtegne, men bare at holde om. Det kunne også være, at man bare skulle ligge og blive nusset lidt i nakken eller på ryggen, uden at det behøvede at føle til sex eller føre til lyst, men bare fordi det var rart at så røre hinanden. Og så er der jo altid den mulighed, at man ville få lyst til sex, men i det øjeblik, man har fleksibiliteten til at så kunne sige ja til mere, eller nej, jeg kunne kun tænke mig det her, uden at der kommer nogen sure miner, eller uden der kommer en eller anden irritation kommer til at foregå, jamen så bliver det meget mere afslappet omkring selve den form for berøring, vi har. Så invitationen herfra er meget mere berøring, meget mere berøring, der ikke behøver at føre til noget. Berøring, det giver os oxytocin, det gør os glade, det nedsætter vores stressniveau, vi får det bedre med os selv, vi får det bedre med hinanden. Der er ikke nogen grund til at holde sig så langt fra hinanden og ikke røre hinanden. Så rør noget mere. Hej herfra, og tak fordi du lyttede med.